Altså, når det er juleaften, så vil jeg spise måske, meget usædvanligt for mig, men der vil jeg nok spise 90% and og 10% flæskesteg. Fordi flæskesteg og flæsk og svin, det får man jo sådan, det får jeg i hvert fald ret meget i løbet af året. Men den der helstegte and, den får man jo kun en gang om året, det er juleaften. Det er sjældent, jeg laver en helstegte and midt på sommeren, så derfor spiser jeg sindssygt meget and juleaften. Jeg kan bedst lide andesteg. Jeg er mest til andesteg. Jo, det er jeg. Og hvis det skal være flæskesteg, så skal jeg vide, at det er en lille gris, der har løbet rundt ude på markerne og haft det godt. I min familie, der spiser vi for det meste dyreryg eller dyrekølle med valdorfsalat og kartofler og sådan nogle sager til.